Wow. Roskilde Festival. Vi holdte skraldet i hård hånd. Det er vores ånd. Sidste år var der mange syndere, som vi deraf gav vores bundere. Vi førte pilgrimsrejse fra øst til vest og fordrev skraldet, som var det pest. For selvom man kunne komme langt med prædiken og tro, er det kun, at man ved at rydde op, kan finde rigtig ro. Roskilde, vort hjem og herre, vi glæder os til at prøve dine veje og fylde vores bære. Vi vil fri syndere for deres smerte, ved blande pantposer med kærlighed og hjerte. Amen. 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 Det var ikke godt.